Jeg var helt i chok. Jeg tænkte, hvad sker der? Jeg er taget til Brønshøj, hvor The One and Only Boyband, de er nede at jamme, eller de er nede at øve sig, og jeg håber faktisk, at de spiller så højt, så jeg lige kan snige mig ind, for jeg skal fortælle dem, at de skal med mig på bootcamp, og de skal være med i MGP 2018. Det er The One and Only hus, det her. Og nede i kælderen, der spiller The One and Only Boyband. Det er spændende, det her. Også godt, de øver, ikke? Ja. Hvordan går det? Fint. Hvad laver I? I øver. I øver? Var det godt? Ja. Hvad er det sidste vi var sammen, der sagde, I havde øvet sangen 200 gange? Ja, det har vi også. Har I også det? Ja. Jeg tænker måske, I skal øve den 1000 gange, fordi I skal være med i MGP. Ja! Tillykke! Hvor er det sejt, mand! Ja. Hvad tænker I? Hvad tænker I lige nu? Altså, det er helt vildt fedt. Ja. Inden I skal stå på den store scene, så skal I med mig på bootcamp. Ja. Det bliver benhårdt, så derfor får I lige nogle svedbånd, hvor du stemmer GP på. 2018. Sådan der. Værsgo. Og så, så ses vi. Jeg var helt i chok. Jeg tænkte, hvad sker der? Da Joachim kom ind, så tænkte jeg, hvad sker der på en, måde, på en eller anden måde. Ja. Det er en helt mærkelig følelse, Agte. Følelse, man ikke har haft før. Og vi bliver sådan helt, hvad sker der? Altså, vi kan slet ikke forstå det eller sådan. Det vi glæder mig altså allermest til, det er MGP-showet. Ja. Ja. Det er One and Only!